Mega god melodi, den her. Den kan jeg virkelig godt lide. Nå, halløj og velkommen til. Vi skal lige starte med herind. Og jeg har fået lidt forskelligt. Jeg ved ikke, om man i går, der var inde, og der fik jeg sådan noget musik. Sådan noget... Ja, der er ikke noget her, der symboliserer. Det er der sikkert. Der er den. Jo, den er lige der. Den der. Den der 8-bit-mas... eller andet, det ikke noget. Men vi skal åbne en gave mere. Jeg ved ikke, om der er noget spændende i de her mere. Der er tre. Den her kan jeg stadig ikke åbne, kan jeg? Nej, så to andre. Det bliver den her. Og vi ser bare lige, hvad der er i. Jeg har ingen idé. Noget spændende? Pickaxes. Jeg tror faktisk, jeg havde fået det med. Det havde jeg ikke. Okay. Veldig nice. Og der hænger den der. Ej, hvor smart. Så er der en challenge. Og jeg går bare og venter på, at I får det der backbling med sådan en sniffnuk. Jeg synes, den er mega nice. Deal damage to an opponent, the lump of gold. Okay. Spændende faktisk. Så skal man sikkert bare gøre én damage eller sådan noget, skal man ikke? Jo, ja, jeg tænker nok. Okay, party sidst på den. Jeg skal nok spille med Northen her, at gå ud fra. Og jeg kan se, dagens åndenvoldede våben, det er lidt spændende, synes jeg. Boon. Så det bliver faktisk meget spændende. Jeg kan godt lide den, men der var fandme også træls at spille imod. Det var den altså. Jeg gør den i favorit. Jeg har alt julet som favorit lige nu. Yes. Så er der Squats Whips Bounty. Det bliver noget normalt, tror jeg. Ja, nu må vi se. Jeg rocker simpelthen det i dag. Det er nok umiddelbart den grimmeste style. Der er de her bier her. Men jeg tænker... Den her, den er mere hvid. Så kan man gemme sig lidt mere med den. Og nu får du se, hvad der er åndvoldet i dag. Nej. Boombo. Nå. No. Så det er sådan, altså... Så har man... Jeg går ud fra, at det counter lysværende. Og det er det, der er explosives. Der var nogen her også. Det er da... Nej, det er en bandigun. Åh, oh, fuck! Fuck, jeg fik... Fuck, jeg fik shot! Hvad? Ej, min... Hårhæ! Jeg er sådan en flik, hvor jeg bare kigger... Og så sidder der fandme en eller anden gemmer sig herinde. Jeg har slet ikke hørt ham. Høj, jeg fik et chok. Oh, på min skærm, der flyver du op og ned. Det er fordi, han har taget mig med. Nå. For, han er fordi man får damage. Fuck, jeg fik et chok. Godt kastet, mate. Godt kastet. Tak. Jeg var i gang med at åbne min anden gave, der game gik i gang. Nå, okay. Så det er spændende at se, hvordan... Ja, okay. Og den challenge, man får i dag, der skal man, man skal give damage til en opponent med kul. Nå, fedhed. Men det er så kun, man skal bare gøre 1 damage, så bare man rammer. Men man kan da ikke gøre 1 damage. Altså 20. Men du sagde, man bare skulle ramme ham jo. Jamen det... oh my god. Åh, jeg satte min marker forkert. Åh, ja, det er selvfølgelig klart. En eller anden grund troede, det var Cracky, vi var på vej imod. Wow! Nå, jeg læser godt om på Twitter, at det kommer sådan en gang imellem. Sådan nogle, ja, man ikke kan se en skid. Det er ikke bare her, det er hele mappet. Snøstorm? Ja. Nå, men fedt. Ja, det er, det er hyggeligt nok. Åh, jeg lander herop og får en sniper. Men så er det bare ærgerligt, at der er super tåget jo. Ja, det render altså lidt så. Jeg kan ikke se en blæ alligevel. Tak. Jeg er beskudt fra... Jeg ved ikke, hvorfra. Nå, derfra er det en anden. Fuck den! Jeg er en fan, ass. Arter! Det kan bare sådan en lyskejl dernede. Åh, jeg kan se en! Jeg kan se, de bygger! Ja, det er rigtigt. What the f... Jeg ved ikke, hvor han kunne se mig, så ham der skød mig. Jeg prøvede at finde en grøn ager. Jeg kunne ikke lige... Ja, den var stok et sted deroppe. Ej, det var heldigt. Åh. Og den i den. Det er lidt heldigt. Jeg er videre. Go. Spider game. Ja, det her er en buren sniper. Han kan sgu lidt hurtigere ved den buren, du kan... Og jeg har bare mange matcher her. Det har du. Ja, det er uheldigt. Det var altså noget af en tur, du er ude på nu. Men jeg tror måske, den er kommet til en ende nu. Okay. Ja, det var ikke så meget godt. Jeg vil finde en bue, vælger. Sådan en vil jeg gerne have. De er ikke sjovt at spille mod, kan jeg så sige. Nej, det er rigtigt. Også, det er nok fint nok, at de bare lige er her en enkelt dag. Ja. Uff. Golden pistolen.
Okay. Jeg kan også et big shield her, det vil jeg gerne. Er det noget, du har pistolen, det der? Lol. Oh fuck, det er dem på mig. Okay, oh. Han skal lige dække mig igennem. Skide godt. Han holder bare i bund. Se noget igen, skide godt. Han er på taget, han, ikke? Jo. Jo. Oh. Der er noget her. Ej, det er ikke. Hvordan ramte det der mig? Men han rammer 100. Okay. Nice. Jeg holder øj. Jeg ved ikke, om jeg rammer det der. Det skal være det, fuldstændig siden af. Jeg bliver bare han er skaldet. Han er ramt. Han har 30 HP om det der. Han død. Nice. Der er et stort skjold her. Det vil jeg gerne. Det vil du nemlig. Der var den. Der var den, Uffi. Ja, der var buen. Der er ikke nogen båd. Det er løgn. Båden er taget. Wow. Uffi, lyver du bare for mig. Nej, båden er sgu taget. Hvad er det lige her? Hvad? Der er en båd lige her. Ikke hos mig. Wait, what? Jeg kan ikke... Nå, det... Okay, der er... Okay. Jeg tænker, du ser sådan noget. Der er en glitch på, jeg kunne se den. Jeg kunne ikke gå ind i den. Why are you drunk again? Der er en på min skærm. Der er et vandhul lige her. Du sådan trollede mig, fordi jeg kunne se en båd sådan. Sådan er der. Der er en båd her. Håber jeg. Jeg håber det. Der er ikke nogen båd. Lol. Jeg siger... Du sidder bare i luften. Oh my god. Nu skal vi... Okay. Og så... Go. Okay. Ja, yeah. Jeg har lige fået min bue nu, Uffi. Kan du komme ned? Nej. Du må ramme dem der, gør du ikke? Jo, gør også. Jeg hoppede bare, hvor så markeren ind. Nå, der. Okay, skide godt. Are you fucking blind? Analkammeret. Jeg okay. Lander med dig. Okay. Jeg løber lidt rundt her. Hvor fanden er der et våben? Giv mig lige en våben ind i det her. Ikke et våben. Ah, der er en, der blok. Ah! Nu kan jeg komme til, at de kan klare vores challenge her, tror jeg. Nej, jeg har knocket en kønne op og få ham. Ah. Han er... Hvor er jeg kommet op hen? Ja. Lige over. Sidder og rizzer der. Det er også ærgerligt. Det var det, jeg havde. Det er også... Ej, jeg er selvfølgelig også... Det er også ærgerligt, jeg ikke har party assist på. Det er lidt uheldigt, faktisk. Det er rigtigt. Jeg venter lige til, at snestormen har lagt sig, tænker jeg. Det er rigtigt, jeg ikke havde at fight med. Ja, det er sgu lidt 19. Ja, væk fra gulvet. En nok. Han er med mig, jeg har en shotgun. Nice. Er der nogen ved os også? Lige på mig. Han har et. Der kommer en boom. Der, skal han have et HP ham der. Tak. Det er noget af en fest, vi får her bare nu. Okay? Eller du får. Her kan jeg sidde. Jeg ved sgu ikke lige, hvad jeg skal gøre her. Nej. Nej. Jeg føler mig meget alene her i det univers her. Ja, det er det også meget, ja. Og så man ikke kan se en skid, så føler man sig endnu mere alene. Ja. Jamen det er det. Du kan lige sidde inde. Jeg tror, hvis jeg har lange arme, så kan jeg sidde inde. Ja. Men det er shit. Ja, det er det. Hvis du bygger... Hvis du bygger mur. Åh, fuck. Fucking hell. Fuck det. Shit. Igen. Ja, jeg bliver nødt til lige at... Vi bliver nødt til at løbe... Jeg er ikke klar med det. Ja, det er lidt vildt. Jeg har heller ikke så mange mere. Ej, det er skuffet nu. Ja. Selvfølgelig er der... Ja. Oh my god, det er skuffet. Ej, der mangler lidt en af jer. Vi står ude i tanker i storm. Hvor fanden er de? Er det ikke ham, der står der? Nej, det er den. Han står der på... Han står og healer. Tror jeg. Jeg ikke mere. Hvor han? Er det ikke? Nej, det er okay, det er en trappe. Nej, han står der healer. Han står healer i zonen. Jeg kan ikke se, hvor han står og healer henne. Der hvor han døde. De døde begge to i zonen. Okay. Hvordan har du den her nu? Hvordan kunne du se ham stå? Han er selvfølgelig meget stille. Han ligner lidt sådan en trappe fra... Okay, skal jeg bare lade ind. Are you kidding me? Jeg er ikke med at bygge med. Okay, jamen, okay, du har 0 mats. Det er sjovt. Han er headshotet. Han er headshotet bananen. Han er nok herovre. Og du hej. Nej, han er hvid. Og 1 HP. Det var også godt det der.
Okay, der er også et drop eller andet omkring os. Der kommer Droppy! Droppy! Han bytter på sin vej. Du kunne godt høre hele tiden, det var forkert. Ja, rigtig forkert. Jeg tror alle ordene, du sagde der, var forkert. Ja. Jamen, hvad er de synger? Han synger, de synger, der dytter på hans vej. Hvad er det? Han kører på sin vej. Han dyt? Gør han det? Jeg tror det. Jeg tror det. En dag, hvor jeg tillader, at vi går glip af droppet. Nej, det er faktisk rigtigt. Giv mig en bue og droppe den. Hvor fanden? Hvor er den? Yes. Og der? Okay, what? Det er lige faldet ned. Jamen, jeg kunne ikke se den overhovedet. Okay. Skide godt. Og vi skulle genovervare, om vi skulle have det droppet der. Nå nej, vi er her nu. Oh, der er nogen hernede. Jamen det er det, jeg siger. Det er nogen sniper efter der, for fanden. Var det for drop? Oh. Ham der, ham kan du skyde. Ja, jeg missede mig bare. Det er rigtig nemt snipe, det er det, du holder. Åh oh shit, okay, de er begge to på mig nu. Nej, han er på mig. Han trailer mig. Ja, yeah, oh my god. Har du set blinden? Ja, for analkammer gik sgu ikke så godt sidst. Det er rigtigt. Der fik vi en ordentlig pounding. Det kan vi faktisk. Wow. Yeah. Kunne du høre smil, mens jeg sagde? Ja, det kunne jeg godt. Jeg lander faktisk lige herover. Og så kommer jeg op til mod dig. Men ja, det kunne jeg godt høre, der var en lille smil på. Åh, så får jeg en boo. Let's go. Han er pæde 20 hvid. Ja, men den er, jeg kan ikke finde ud af at bruge den her bue, jo. 40 hvid. Hun er lidt hurtigere. Okay. Pas hvid. Død hvid. Ja, død godt. Jeg rammer ingenting. Det er skide godt nu. Det er godt, du det lige... Det var Cousinho. What? Det må jo være Coutinhos kusine, det der. Ja. Eller fætter. Cousin er det ikke også fætter på engelsk? Jo. Okay. Åh, oh, fuck. Ja, den her bue, den kan jeg som sagt ikke finde ud af at bruge. Altså, den er noget dårligere, end jeg husker den. Jeg husker, som om man bare ramt alt med den. Det gør man ikke rigtigt. Nælkommer. Der er lidt lang vej. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at de har kaldt det. Altså, der står ordet nal i, og man lægger bare en... Ja. Ja. Det er voldsomt. Det kan også bare være, det er også der udmodende. Jamen, det tror jeg måske... Det er det nok også lidt. Men det er stadig mærkeligt. Godt, at vi har en barnlig sjæl. Ja. Og ved du hvad, det skal vi have lov til. Ja, og faktisk er det ikke engang barnligt, fordi børn kender ikke til det. De kan sikkert bare sige onal eller onani og sådan nogle mærkelige ting. Mr. Han er low, han er død. Get shit on, mate. Her. Ej, thank you, det vil jeg gerne. Er sådan et sted, hvor man... Oh. Shit, der er nogen der sådan. Nå, det er den, okay. Wait, var det dig, der skød, eller var det nogen andre? Okay. Der er nogen, der er efter mig, kønne. Hvorfor tror du så? Nej, det er jo ikke. Wow. Ej, troller, roller, roller. Men jeg er et falskadestyr. Nå, ja, der er et bål eller sted, ikke? Jeg tager lige, at den her med. Okay, jeg kunne lade mig laser med ham. Vil du med, eller vil du ikke med? Tænker jeg bare, inden ja, jeg bliver laseret. Ja, jeg tænker bare lige en luk. Okay. Jamen, så er jeg nok nødt til lige, inden jeg dør. Wow. Oh, okay, jeg havde ikke lige set, at du var så... så beskadet. Ikke skyde mig med, så der ikke er det begge stille her. Okay. Men vand burde jo counter det der. Ja, ja. Sådan fungerer det sgu ikke. Så det er selvfølgelig lidt uheldigt nu, fedt. Ja, der er jeg umiddelbart død. Oopsie. Det er faktisk lidt en upsi, det der. Kom her. Go. Oh. Se, altså jeg siger ikke, det er måske lidt af din... nej. Ej, det er jo et uheldigt øjeblik. Jeg trykker E! Spil! Der er strøm. Se, det er lidt uheldigt. Du skal finde et sted at fiske, tror jeg. Ja, men det kan jeg ikke nå. Nej. Ej, det er også uheldigt. Ej, det er uheldigt. Og jeg lige skal prøve, så jeg kan snige mig over for fat i det kort. Ja. Dommer. What? Ja, der var gang inden. Jeg viser også mange skud der, men jeg stod lige i hovedet på, om jeg rammer jeg ham hvad. Ja. Nej, meget det ramte ham, det så jeg ikke. 60, tror jeg. Nej, der er satme en, der lander på den.
Åh, okay, jeg blev trippeldinget af en famas. Jeg prøver at redde dig. Det er lidt uheldigt. Mit kort ligger ud til folk, kan du fast på det? Er du ja. Jeg kan bare gå til reboot. Ah, nu skal han der lige dø igen, ikke? Er der flere? Hvor flere? Jeg skal lige tage en key, så nu kan få noget liv. Nej. Åh, jeg fik ikke SMG. Nu bliver jeg så lige nødt til at med. Er det med? Var det ikke med? Kan du lade lige op, Peter? Oppe. Jeg så det ikke. Og så oppe på den reol der. Venter for dig. Jeg tror, du har skamet mig. Nej, jeg er ret sikker på at lade med. Lade med kæt der. Ja, det er selvfølgelig uheldigt. Altså, det er da noget. Godt tænkt, Køen. Ja, det er altså ikke rigtigt, at du klitser sig igennem, kan man sige. Der er en nede ved mig. Kommer. Åh, oh, han blev gav, ham gav 180 i hovedet. Hov! Upsi. Upsi, lassi. Prøv at se, Køen, hvis jeg havde gået efter det medkit, så var ham der jo kommet ind og skulle. Er medkit der? Det er rigtigt. Jeg var faktisk bare et taktisk geni. Det er du faktisk. Du er lidt af et geni. Mange ting kan man kalde mig. Og et geni er det. Det er en af de mange ting. Many things. Many things. Jo, se der nu. Jeg ser ikke noget medkit. Nå. Du har pinget forkert. Nå, okay. Det er en bug igen. Åh, ligesom nej. Det er kun din skærm. Det er pis. Ej, ja. Okay. Jeg ramte ham 17. Der er en, der har buen. Der har han også en bue. Nej, du er ikke ham med ham. Der er ham her. Over os. Åh, oh, fuck. Okay, der er en bue. Også en der. Skide godt. Fedhed. Åh, oh, fuck. Den gad ikke et i den der. Han er nok. Det er nok meget godt. Det tror jeg, det er. Havde han også en shot? Åh, oh, shit. Støb. Lige på mig. Ja, jeg kan ikke finde ud af, hvor jeg er. Han er low. Han er død. De er sådan okay strømme, de her. Åh, shit. Blad med at skyde mig i ryggen hele tiden. Jeg ikke ved, hvor de er. Det er faktisk noget af det mest triste. Ja, det er lidt træls. Men der er stadig masser af kister rundt omkring, så man kan lige gå rundt lige og... Det er rigtigt. Oh, der er flere af den dag end i grøn her med full rocket, se. Det er nok dem, så. Ja. Men jeg kan blive den røde. Han er ramt for skjold. Det er blå skin. Han er nok. Ham den anden, han er hvid. Hvor er han henne? Han er oppe. Veldig nice. Indstil skudningen. Hvorfor mine hænder iskolde nu? Det er pis hammerne i tæerne. Rundt i sneen hele tiden, men... Det er faktisk rigtigt. Åh, oh, de prøver den her noget. De der, de er her nede på. Lad os hoppe af nu, lad os hoppe af det sidelejen. Nej, okay. Jo! Han har... Okay, han har buen. Oh. Han har ramt 75. Du er helt over den. Ej, det er det, Jim. Veldig nice nu, Fie. Jeg ved ikke, at jeg har lootet her, det er skide godt. Har du buen? Nej. Men jeg kan godt tage den. Den er herinde, det var den, jeg ville... Nå! Nu sådan, at vi skal finde en busk, så skal jeg sidde og være træls med en bue. Det bliver rigtig godt, det her, Nufi. Der giver det lige content. Ja. Og kolde fingre stadigvæk. Kan det godt lige... Det gav jeg dig ikke. Nej, det gav du mig ikke. Det er sådan en. Der er nogen lige fremme. Lige fremme. Lige fremme. I også en bue. Jamen, jeg prøver lige at skal få ham ned. Jeg sidder bare i en busk. Jeg tager ham ned. Okay. Jeg nader. Nice. Han er knocked. Nej, han er knocked også. Nice. Han er knocked. Ja, det var third party, jeg knockede. Nå, okay. Jeg tror ikke, jeg har fået killet for den ene derovre. Jeg ramte 115 op. Nice. Hvordan var det smadret? Er det bygninger? Nej, vel? Nej. Ja, det springer sådan, og så skader ja, det. Ja, jamen det smadrer ikke særlig. Den er ikke særlig god til... Er der nogen knocked over? Jeg er bare lidt træt på min bøde. Jeg tror, jeg har et kill derovre, liggende. Åh, oh, det skal... Hey, det var måske ham der, der kom op der. Jeg don't know. Jeg ved det ikke. Der er en, der døde... Fik et kill, Pønne. Jeg fik et kill, somehow. Jeg ved ikke lige, hvad... Men der er kun en tilbage. Nej, der er to. En ramt 100. Nice. Nå, er det headshot, der...
Wait, der er på nok. Med en trap. Nå, der ligger en nok. Nej, det er fordi, det han gik ind i en fjendtlig trap. Trap. Skide godt. Trap. Ej, lille vil jeg misse det der. Hvad så? Så er der en i live tilbage? Ja, han fandt ligger nok. Oh. Okay. Der blev jeg beamet. Det kan godt være, du bare skal okay. Få et win i dag. Han smadrer mig. Uden bare rigtig meget. Jeg går over, det skal blive min boom, så. Ja, jeg tror bare, vi skal prøve at få et win. Der er ikke nogen mat. Jamen, han er ret god med det. Men det er god nok. Not good enough. Nope. Det var jo så ikke boom. Jeg fik... Fik jeg kendt af boom? Jeg ved det faktisk. Gør det. Det, der stod exploded. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja, det er rigtigt. Ah. Ja, okay. Det var... ja. Det var et ja. Ja. Det var det. What the fuck. That was from 0 to from 100 to from 150 to 0 wheel crack. Ja, det gik jeg vel hurtigt tult at sige den sætning. For det tog lang tid. Det tog lidt tid. Hey, hvorfor kan jeg gå rundt? Ja, yeah, jeg har også haft den der bug. Les ande del mundo el agardillo. Ui. Også selvom vi måske skulle lande mist i en. Ja, det er måske rigtigt. Jeg gik lidt bedre, men ja. Dagen vi lærer vores fejl nu. It's not today. Nope. Så jeg lander mod der. Wow. Apropos fejl. Jeg lander... Ja, jeg går også derovre efter. Nej, jeg lander hus. Eller hus. Jeg lander hus. Du lander hus. Godt lavet. Så jeg tager et hus. Ved du hvad? Jeg risker den sgu at tage et hus. Ja, det er en god idé, tror jeg. Åh, oh, fuck. Nå, det var fake hit, Marker, var det ikke? Ja. Nå, han har jo en meter. Okay, der kommer en her med en god shotgun. Du havde at se det. Ja, men så er det jo bare at gemme. Han er low. Han er ude. Kom igen. Det var hans mate nok. Godt, han... Han en voldsom shotgun, men... Han ramte ikke så godt, så det var heldigt. Havde du en shotgun? Nej. Han ramte en del. Buen til dig. Yeet! Boon til Titty Boy. Boon til kat. Boon til kat. Beatboxer. Der er en grå tag her. Jamen, jeg har det også meget bedre med 8 HP. Ja, det er også nok, jo. Hvis man er god nok, så nok. Nok, ja. Der er nogen over omkring det hus, vi kom fra. Vi går til... vanen. Det er ikke en dårlig vane. Nej, det er nemlig ikke. Der er en grøn tag. Ja, min næsehue er også meget stiv ved dig. Ja, yeah, den dingler ikke så meget. Den er sådan helt sådan stridt op i luften med mig. Nå, det gør den ikke med mig. Ah, okay. Hvad er så? Strid børgegøj. Ah. Man kan smadre vans med en gave. Jeg ved ikke, om er det tid til at teste? Jeg har en gave, det der. Jeg tænker, så kan vi godt. Ligner det, man kan? Nej. Nej, jeg tror ikke. Jo. Jeg troede lige, jeg ikke fik... Ja, jeg troede også, at jeg fik en der effekt der. Så det ligger sådan. Jeg hørte ikke det der splash. Nope. Der har været gang... Har du shotgun eller nogle sniperskud? Ja. Hvad får jeg det sammen der? Det er lidt uheldigt. Low ground. Han er den ene nok. Nice. Jeg er virkelig low. I død. Low ground warrior. Wait. Fuck mand, når de der svær går væk, hold kæft. Hvad fanden er der sket her? Huh? What? What? Og de placerede sådan rigtig fedt. Ja, yeah, og døren er der smadret. Nå oh, ja. Yeah. Og der er kommet de her. Hvad for nogle af de her? Dem her. Ja, Q? Ja. What the fuck? Så er det blevet jul i salg, hva'? Og de er bare indtaget. Ja, alle møblerne og køkkenet, det er bare væltet. Shit, okay. Jeg blev headshotet i luften, da jeg var på vej ned med. Så det er selvfølgelig uheldigt. Ej, det er selvfølgelig
Ej, det er unlocker. Nej! Ej, kom igen. Det var, ej, det var godt skud, det der ham. Det var imponerende. Jeg tror måske bare, han sigte det for min krop, og så... Ja, jeg ved ikke. Og så du hoppet ned i ja, det tror jeg, jeg gjorde. Men det var imponerende alligevel. Det kan man ikke blive sur over. Og skal vi lige have en sidste her, og så vinder vi lige den også. Ja. Jeg var bare landet på den her ø her. Kønne sig lige, cha-ching! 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 Ja, jeg landet på den her ø. Det er altså. Jeg går helt derind. Wow! Ej. Kønne, prøv lige kig. Hvordan er jeg kommet ind her? Se, det er mystisk. Jeg fik også en bue. Let's go. El bue Timo. Både mini, så er det. Jo. Oh, nice. Det er spændende er det der. Den båd der, det er en. Vi har haft nogle sjove bådoplevelser i dag. Ja, det har vi altså. Det er nok den mærkeligste dog. En af det båd slet ikke var der, som var der. Det er faktisk... Nej, det er nok det beskrevet. Men det er alligevel, altså det sker jo at det bugger, men du flød, altså der var ikke, du kom ikke ind. Hvad vil du kalde det der? Jeg ved det ikke. Jeg tænker vi tager mod Lazy eller sådan noget, for vi skal ret langt. Ja. Ej, det føler selvfølgelig lidt der. Han løber med sin ven på ryggen, han dræber ham begge to. Med et skud, det ja. Jeg tror måske det er det, jeg kalder en GG. Kom ind til mig. Ja, er det en sticky situation det her nu? Wow. Ah, den der lige mere strong end Boo, den der, hvad fanden hedder den? Nej, det er ikke lyvningsvåbnet. Kabuminatoren. Ja, det må så godt snart i hvert fald blive nerfed, om ikke andet. Altså. Det gør sådan at der er bare et par skud, eller 6 skud, det er vanvittigt mange. Og det bare smadrer alt og skader en igennem nogle gange og reload-timen er heller ikke vanvittigt langsom. Nej, det kunne også godt sættes op. Der kunne gøre så meget, fordi den er virkelig broken. Jeg er lige. Ja, det er jeg også.